Du kan godt elske dit arbejde og alligevel og samtidig blive slidt af det. Noget af det mest overraskende ved omsorgstræthed, det er, at mange af dem, der rammes, stadigvæk elsker deres arbejde, stadigvæk føler, det er meningsfuldt og vigtigt. Mange tror, at omsorgstræthed opstår, når man ikke længere holder af sit arbejde, når engagementet er væk, når man ikke har lyst til arbejdet mere. Det lyder måske umiddelbart logisk, men forskning og erfaring peger på, at sådan udvikler omsorgstræthed sig ofte ikke. Tværtimod. Mange af dem, der oplever omsorgstræthed, holder rigtig meget af deres arbejde stadigvæk. De glæder sig over de mennesker, de møder. De oplever mening i deres fag. De bliver oprigtigt glade, når der er mennesker, der tager vigtige skridt, som de kan få lov til at være en del af at hjælpe til i. Og de vil ikke ønske sig et andet arbejde. Det er netop derfor, at belastningen tit kommer bag på dem. Fordi de ikke kan genkende sig selv i forestillingen om sådan en stresset eller udbrændt medarbejder. De er stadigvæk engagerede. De synes stadigvæk, det er vigtigt. Og det er her, vi kommer til at overse noget rigtig vigtigt. Vi kommer nogle gange til at snakke om arbejdsglæde som sådan en slags temperaturmåler. Vi tænker, at hvis mennesker stadigvæk holder af deres arbejde, så går det jo nok. Så kan de jo se, at det er vigtigt, det de gør. Men arbejdsglæde fortæller ikke noget om den belastning, arbejdet giver. Den fortæller noget om, hvorfor det er, at man bliver i et fag, men den fortæller ikke, hvor meget faget eller arbejdet kræver følelsesmæssigt af os. Og netop de der følelsesmæssige krav er ofte lidt usynlige og lettere at overse eller tilsidesætte, fordi de er en del af hverdagen, og fordi de er så almindelige. Der er simpelthen en tilvænning af de usynlige krav. Så de usynlige krav gør ikke nødvendigvis stort nummer ud af sig selv. Omsorgstræthed kommer ikke altid ud af de der store kriser. Den kommer rigtig tit af de der mange små påvirkninger. Den svære samtale. Den familie, man bliver ved med at tænke på. Den patient, man håber klarer den. Borgeren, man er bekymret for, eller i tvivl om, hvordan man bedst hjælper. Barnet, man ikke kan slippe i tankerne. Hver enkelt situation virker lille, måske også fordi den virker så hverdagsagtig. Den er en af rigtig mange forskellige tilsvarende situationer. Men selvom de almindelige situationer, vi oplever igennem en helt normal hverdag igen og igen og igen, tilsyneladende er ubetydelige eller almindelige, og der er en tilvænning i os i forhold til dem, betyder det ikke, at de ikke har en påvirkning. Det betyder ikke, at de forsvinder bare fordi arbejdsdagen slutter. Det kan godt være, at der er noget af det, der skete på arbejdspladsen, der bliver hængende på arbejdspladsen, der ligger i det journale notat, du lavede, inden du slukkede computeren eller lukkede døren, men der er sikkert også noget, der følger med hjem. Og alle de der små belastninger, når de bliver ved med at samle sig, uden at vi nødvendigvis lægger mærke til dem, så er det, at det over tid udvikler sig til omsorgstræthed. Der hvor vi ikke lige kan sætte en finger på, hvad det er, der egentlig gør, at vi bare er lidt mere trætte eller lidt mere udmattet. Og det er det, der er en af grundene til, at omsorgstræthed er så svær at opdage. Den begynder sjældent med et sammenbrud. Den begynder med de der usynlige belastninger, der bare ikke bliver opdaget eller italesat, fordi de er så hverdagsagtige, og derfor ikke bliver reguleret heller ikke. Vi er typisk gode til at reagere, når der er en kollega, der bryder sammen, eller nogen, der bliver sygemeldt, altså når belastningen har et fysisk eller et tydeligt udtryk. Men forebyggelse er jo noget helt andet. Forebyggelse starter langt tidligere. Det begynder, når vi bliver nysgerrige på alle de små tegn, når vi begynder at opdage, at arbejdet er fyldt, når vi for eksempel begynder at opdage, at arbejdet fylder lidt mere end tidligere, eller det tager lidt længere tid at slippe nogle af opgaverne, eller energien bare lidt mindre, når vi kommer hjem. Og så skal vi huske, at det er ikke fordi, vi er blevet dårligere til vores arbejde. Det er ikke fordi, der er noget, vi ikke kan. Det er bare fordi, helt enkelt, at arbejdet også har en påvirkning af os. Og det er værd at huske på, at det er ikke uprofessionelt at blive påvirket af arbejdet. Tværtimod så er det meget menneskeligt. Og fordi evnen til at indgå i relationer, evnen til at skabe en relation, eller være empatisk over for nogen, du skal hjælpe, det er en forudsætning for det meste, for at du kan gøre dit arbejde godt. Så du kan godt være oprigtigt nærværende og samtidig blive rørt eller påvirket, også selvom du ikke nødvendigvis opdager det i situationen. Der har du jo af gode grunde fuld fokus på den anden, du snakker med. Spørgsmålet er derfor ikke, om arbejdet påvirker os. Spørgsmålet er, om vi opdager påvirkningen. Og det er det, forebyggelse skal begynde med. Ikke når det er, at vi knækker, men mens der stadigvæk er trivsel, mens vi stadigvæk holder af vores arbejde.
Hvis vi bliver bedre til at registrere de der følelsesmæssige belastninger, hvis vi bliver bedre til at hjælpe hinanden med at regulere dem og italesætte dem, opdage dem, så er det, at vi kan forebygge dem og få dem til ikke at bygge op. Ja, for ellers så er det, at de langsomt kan bygge op eller ophobe sig og blive til omsorgstræthed. Så måske skal vi holde op med at spørge, er du stadigvæk glad for dit arbejde? Og måske vi i stedet for skal spørge, hvad kræver dit arbejde følelsesmæssigt er der lige nu? Det spørgsmål kan vække nogle helt andre samtaler. Måske nogle samtaler, der gør det lidt lettere at opdage belastningen, hvilket i sig selv er en stor del af forebyggelsen, så den ikke bare bliver ved med at være usynlig. Du bliver ikke slidt, fordi du mister arbejdsglædet, engagementet, energien på dit arbejde. Du bliver slidt, fordi at du stadigvæk har det engagement i dit arbejde.